klar til at starte. Jeg vil først mit navn det er Malene Oldenborg, og jeg er en del af Travelpool, og jeg vil rigtig gerne byde alle sammen hjertelig velkommen til den her lancering af vores nye og absolut også mere effektive og så enkel online løsning til forespørgsler på møder, konferencer og grupperejser. Jeg kommer til at præsentere vores proces, og Jeanne, kan jeg få dig til at fortælle mig, hvis der er nogen, der rækker hånden op, mens jeg præsenterer, fordi jeg kan ikke se det, når jeg præsenterer. Og I skal bare stille spørgsmål, og jeg har det også sådan lidt, det er lidt intuitivt, så I stiller de spørgsmål, der måtte være, og så tager vi dem, og ellers så kan vi tage dem bagefter. Men vi har 45 minutter, så jeg går stille og roligt i gang. Så jeg skal lige sørge for at dele min skærm. Så skal I lige fortælle mig, om I kan se den. Det kan vi godt, Malene. Godt, super. Kan vi, ja. Altid. Godt. Nu skal I høre. Vi har som sagt lanceret en ny proces på måden, vi gerne selvfølgelig vil have jer til at bestille eller requeste møder og konferencer, og så har vi også grupperejser som en del af det. I kender alle sammen allerede vores TP-net forside her, og det kan være, at nogle af jer allerede har lagt mærke til det, men der kommer til at ligge en ny tab hernede, der hedder Meeting, Event and Group Inquiries. Så den her forside, der er I vant til at gå ind og booke jeres rejser allerede, men der kommer en ny tab, og den ligger der allerede. Så den klikker vi på. Det første, der sker, det er, at der kommer et par spørgsmål, der skal svares på. Og det første af det hele, det er selvfølgelig, hvilket land. Jeg skal lige sige til jer, at selve formen, som vi skal igennem her, eller processen, den er på engelsk. Man kan selvfølgelig vælge at bruge noget Google Translate, som mange har oppe i browseren, og så oversætter den. Det er ikke os, der har oversat det, det er på engelsk det hele, men som udgangspunkt, så kan man selvfølgelig vælge selv at oversætte den. Det første her, det er selvfølgelig, hvilket land man ønsker at holde sit møde eller event. Og jeg vælger at sætte Danmark ind i det her tilfælde. Hernede, sætter den lige 30 ind, det beklager jeg, det er fordi den har gemt det fra tidligere. Men hvor mange deltagere skal I have på det her møde? For eksempel, lad os sige, det er 30 personer. Derudover så har vi et spørgsmål omkring, hvor mange af jeres deltagere, som faktisk deltager uden for det land, hvor mødet skal holdes i. Og i det her tilfælde er det Danmark, man ønsker. Og det skal jeg nok lige komme ind på, men vi har et tool, at hvis man er mere end 20, som kommer udefra, fra andre lande, hvis jeg sætter 20 ind her, så kan man simpelthen gøre brug af et nyt system, vi har, som hedder Where to Meet. Og det er faktisk alternative lokationer eller destinationer, som er baseret på selvfølgelig rejseomkostningen, tiden man bruger på at rejse, hvis man er 20, man skal have til Danmark, og så kan vi også gå ind i noget CO2-emission. Og det gør, at for eksempel bare et hurtigt tænkt eksempel, det er, at hvis I har 10, der kommer fra Hamburg, I har 10, der kommer fra Warszawa, jamen så er det jo muligt, at de 10, der egentlig skal blive i Danmark, der kunne det være billigere cost-wise og sende folk til en anden destination, for eksempel Hamburg eller Warszawa. Jeg kommer til at fokusere på vores møde- og konferenceproces. Så i det her tilfælde, der har vi 30 deltagere, som bor i Danmark, kommer fra Danmark, hvor der skal holdes et møde. Så kommer der simpelthen en drop-down liste op her, hvor man kan vælge, at det er et møde, et møde, men man kan også vælge et møde, hvor man har brug for noget hotel. Der kan være deltagere, som kommer længere vejs fra og ikke kan være der
om morgenen, hvor mødet starter, jamen så har man brug for noget hotelovernatning indtil, og man kan også have mulighed for det efterfølgende. Vi har også en form eller en proces på grupperejser på fly og hotel. Det er minimum 10 personer. Den kommer ikke til at gå så meget ind i dag. Den er meget enkel og lige til. Det er præcis, hvor man skal hen, eller hvilke antal deltagere, der skal flyve hvorfra og hvor til. Men det kan også være hotelgrupper, som man reserverer via den her form. Jeg skal lige sige med det samme, at der ligger en user guide heroppe, og der er et link, og den kan I altid komme tilbage til. I det her tilfælde, jamen, der vil jeg gerne booke noget møde, og jeg vil også gerne være sikker på, at jeg har nogle deltagere, som kommer dagen før, så jeg booker et møde med Hotel Add-on, kalder vi det for. Og så kører jeg videre. Det her, skal lige høre alle, er det stort nok, kan I se? Det tænker jeg. Godt, ellers så må I lige se til. Det første selvfølgelig af spørgsmål, der måtte være, jamen det er et eventnavn. Og i det her tilfælde, jamen så kalder jeg det bare et salgsmøde. Nu skal jeg lige stave rigtigt. Salgsmøde. Kick-off 2025. Nu skriver jeg lige test her, fordi vi kører i live. Det næste, det er selvfølgelig Preferred City Area. Og her vælger jeg, at jeg gerne vil have det i København. I kan også skrive København, så nu skal jeg gøre det på engelsk, fordi formen er på engelsk. Og den næste tab her, eller den næste boks, det er Preferred Hotel Venue. Så hvis I har en specifik hotel, I rigtig gerne vil holde møde på, jamen så skriver I det ind her. Så i det tilfælde, der ønsker jeg at komme Portside i København. Den næste del af det, jamen det er selve mødepakkerne. Og hvis man laver drop-down her, så kan man se de forskellige mødepakker, som vi har. Der er halvdagsmøder om formiddagen, der er halvdagsmøder om eftermiddagen, der er et helt dagsmøde, og der er et aftensmøde, og så er der også et heldagsmøde, kan man sige, fra 9 til 11, og det betyder jo så også, at der er aftensmad med i selve den her mødepakke. Derudover, jamen, så har vi noget 24 timers møder, og så har vi også noget konference, hvor det er 2-dages møder. Så der er lidt forskellige alternativer at vælge imellem. Og det, der er vigtigt for mig også at sige her, det er, at herude til højre, der er der et link, hvor man simpelthen kan se de forskellige mødepakker. Nu klikker jeg lige på linket. Og her kan I simpelthen se de forskellige mødepakker, som sagt. De er fuldstændig afspejlet af den drop-down-liste, der ligger inde i processen. Og så kan I se præcist, hvad der er tilføjet i de her mødepakker. Hvis jeg går tilbage til formen. Hvis man skal have mere end 2 dage. Jeg synes ikke, jeg så mere. Undskyld. Der er op til 2 dage. Du kan stadigvæk sagtens sætte datorerne ind, og så kommer jeg lidt tilbage til, fordi der er nogle additional comments og så videre. Så det er klart, at hvis du sætter datoer ind, der er mere end 2 dage, jamen, og så laver nogle comments, så vil der altid være en dialog med teamet inde hos os, vores møde- og konferenceteam, og så vil de ringe dig op, og så får I afklaret præcist, hvad det er, du skal bruge. Var det svar på spørgsmålet? Meget fint, tak. Ja, det er godt. Super. Godt. I det her tilfælde, jamen, så vælger jeg et dagsmøde fra klokken 9 til 5 cirka. Og det er 30 mennesker stadigvæk. Jeg vælger en dato, og jeg vil gerne holde det den 18. februar. Og jeg vil rigtig gerne afsted igen den 18., fordi det er et dagsmøde.
Her indikerer I, hvad tid mødet skal afholdes. Lad os sige, at det starter klokken 9. Og vi vil gerne have, det slutter klokken, lad os bare sige klokken 17. Det kan også være klokken 16. Det kommer så ikke så nøje. Det næste her, jamen der er der mulighed for at fortælle os, om I ønsker at tilføje det, man kalder en light breakfast. Det vil sige, hvis folk kommer 8:30 for eksempel, og mødet starter klokken 9, jamen så er der noget kaffe, nogle boller, noget te osv., eller noget frugt. Og der har man muligheden for at fortælle os, om det er noget, man ønsker os. Og så er det enten selvfølgelig yes, eller det er no. I det her tilfælde vil jeg gerne have, at der står noget til de mødedeltagere, der kommer. Den næste boks her, det er breakout room, som vi kalder det for. Det kan være, at der er nogen, der har brug for at få et ekstra rum. Og hvis jeg her vælger yes, så kommer der en boks her, hvor man fortæller, jamen jeg har faktisk brug for, at der er 4 mennesker, der samme dag, den 18. har brug for at få et lille mødelokale, fordi de skal have et separat møde. Og i det her tilfælde, jamen så lad os sige, det er for eksempel fra klokken 14 til klokken 15. Det, der er vigtigt også for mig at fortælle, det er selvfølgelig, at hvis der er brug for flere breakout rooms, så snart der er et lille plus her, så kan man simpelthen bare klikke på plusset, og så kommer der en ny boks op, hvor man så også kan sige, jamen jeg har faktisk brug for 2 breakout rooms. 4 af dem skal være i et mødelokale fra 14 til 15, men jeg har også 5 yderligere, der skal have et andet breakout room fra 14 til 15. Så klikker I på det her lille plus, der ligger her. Så har vi hotel. I det her tilfælde, jamen der vil jeg faktisk gerne have nogle hotelværelser også, som vi kalder en add-on, ud fra mødepakken. Så kommer der en ny boks, hvor I kan fortælle her, jamen jeg har brug for, lad os sige, 4 enkeltværelser. Vores møde det er den 18. Jeg har brug for, de kan overnatte fra den 17. til den 18. Jeg vil gerne have morgenmad med. Og her, der er det enten, man indikerer, om det skal være på selve hotellet, eller det venue, hvor man gerne vil afholde hotellet. Man kan også vælge et andet hotel, hvis de vil bo et andet sted. Og så kommer der en ny boks her, hvor man kan indikere, hvilket hotel man ønsker. I det her tilfælde, der vil jeg gerne blive på hotellet, hvor mødet faktisk også bliver afholdt. Så har vi en boks hernede, som er det, vi kalder ekstra information. Der kan være rigtig mange ting i forbindelse med et møde, som I mener er rigtig vigtige for os at vide. Og en af de eksempler, vi har givet her, jamen det kunne selvfølgelig være, hvordan I rigtig gerne vil have bordene og stolene, de skal sættes op. Det kan også være rigtig mange andre informationer. I kan også vælge at skrive, at I gerne vil ringes op, fordi der er nogle ting, I gerne vil spare omkring eller høre omkring. Og så kan I skrive den ekstra information hernede, og det er simpelthen en fritekst. Så der skriver I præcis, hvad I gerne vil. Så har vi hele sektionen her, der hedder Requester Details. Selve mødebookeren, altså den af jer, der går ind og bruger den her proces, jamen der hiver vi simpelthen navn og e-mail og telefonnummer for den profil, der allerede eksisterer her hos os i TPI. Så har vi den information. Vi har også valgt at sætte en ekstra information ind her omkring, fordi selvom man er mødebooker, så er det jo ikke sikkert, at man er en del af mødet på selve dagen, men så vil man gerne være sikker på, at hotellet eller det venue, man vælger, har navnet og e-mailadressen og telefonnummeret på den, der rent faktisk er der, som er kontakten. Og jeg kan lige sige til at vi arbejder lidt på at gøre det lidt mere enkelt, så ikke, fordi hvis I mødebooker, og I rent faktisk også er en del af det, jamen så skal det være nemt og smidigt, at jeres informationer, der allerede ligger her som requester, at det bliver smidt ned i den kontakt, der også er på venuet. Så det er sådan noget, vi arbejder på. It's in progress. Så har vi selve vores debtor
report name kalder vi det for. Det er jeres legale enhed, det I tilhører, når I leder, som er I er hægtet på i vores profilsystem. I det her tilfælde er det selvfølgelig mig, så jeg tilhører Travel Pool, men der vil selvfølgelig stå den helt rigtige legale enhed, som I tilhører, når I vælger at bruge processen. Så har vi også gjort plads til lidt ekstra, som jo er meget, meget forskelligt fra medlem til medlem. Så her kan man for eksempel sætte et kostcenter ind, man kan sætte et Cardex ind, man kan sætte et projektnummer ind. Og det er et nummer, som følger projektet hele vejen igennem hos os, men også hele vejen til faktureringen og eventuel bogføringen også på vores side. Og de sidste bokse her, jamen det er noget financial responsible. Det er der også nogle af vores medlemmer, som har brug for. Og derfor har vi valgt at sætte den ind her, så man kan sætte både navn og man kan sætte e-mailadressen ind. Det er ikke mandatory, så det er klart, at de medlemmer, hvor det rent faktisk er et mandatory element at oplyse os om det, så vil vi bare henstille til, at I kan sætte det ind i de her bokse. Hvis jeg har en booker, som skal betale for rejsen, altså det er ikke mig, der skal have regningen, skal jeg så sætte den person ind oppe i den øverste, eller skal mit navn stå der? Altså det vil altid være dig, fordi når du starter den her formproces, jamen så hiver den jo, fordi du logger ind på TPI-net, og så vil det altid være dine informationer, der står her. Men når du siger, at det er en, hvad siger du, det er en anden I organisationen, der skal betale. Der skal betale for det. Janne, kan du... Ja, det kan jeg. Der er det lige præcis, at man skal bruge den boks, der hedder Financial Responsible, fordi så kommer regningen det rigtige sted. Så kommer regningen der. Ja. Super, tak. Man kan sige, at det er den boks, der er her forneden, den overrider faktisk den boks, der er længere oppe med bookerens navn. Så den skulle gå rigtigt ind der. Ja, tak. Ja. Og det var faktisk møder og event formen. Er der andre spørgsmål indtil videre i forbindelse med udfyldelse af formularen? Nej. Det der sker, når man så trykker submit, det gør jeg så lige nu. Okay, jeg skriver lige et eller andet test ind her. Sådan. Sådan. Jeg mangler selvfølgelig også at fylde den her ud. Lad mig bare sige, at sådan. Det er også mig, der er på selve eventet. Skal vi se, om den vil tage det. Og der kan I se heroppe, formen er submitted. Så det vil sige, selve alt det data, I har fyldt ud her i forbindelse med et møde, der skal afholdes, der bliver der først og fremmest så som mødebooker, når man har været inde og fyldt den her ud, så får man en bekræftelse per e-mail, at vi har modtaget din request. Og det der så sker, det er, at vi har en SLA inde hos os, der hedder 24 timer. Og jeg tror, at Janne, som er en del af vores møde- og konferenceteam også, kan skrive under på, at der går som regel ikke 24 timer. Der er måske nogle spørgsmål til det, der er udfyldt. Der kan være nogle ting, der skal afklares. Så Janne og hendes team, jamen, de tager fat i jer rimelig hurtigt omkring den her request og får afklaret de sidste spørgsmål, hvis der måtte være nogen. Og når det så er gjort, så arbejder teamet på at selvfølgelig få et tilbud hjem på selve det her møde, og i det her tilfælde, jamen, der har vi jo ønsket, at det skal ligge i København, og det skal være på Commonwealth Portside. Så der bliver simpelthen indhentet et tilbud på det, man har valgt som ens preferred by og lokation, men yderligere så vil der også blive indhentet et andet tilbud, som vil være billigere, som selvfølgelig stadigvæk svarer til den forespørgsel, der er sendt igennem.
Jeg ved ikke, Sianne, om du vil sætte nogle ord på den del af processen? Jo, altså man kan sige, der kommer altid 2 tilbud med, så I har en forståelse for, at der kan findes alternativer. Man kan have et helt særligt ønske til, hvorfor man lige præcis har valgt Cornwall Portside af den ene eller den anden årsag, og så er det helt som det skal være. Det er blot for at give jer muligheden for noget at vælge imellem. Mange gange så kommer det forespørgselen også bare med et område, og så finder vi så 2 hoteller i det område, som I har haft som jeres foretrukne. Så det er sådan, vi gør det. Mm. Og det er også bare for at sige her, nu har jeg sat Cornwall Portside ind, fordi at jeg ønsker at holde et møde på Cornwall Portside, men som I kan se her, så er det ikke mandatory, så I behøver ikke at sætte et preferred hotel eller venue ind, men I kan også nøjes med at sætte en by eller et område ind, og så finder vi 2 tilbud til jer baseret på det. Yes. Det, der sker yderligere, er selvfølgelig, at de får sendt de her 2 tilbud, og ud fra de 2 tilbud, jamen, så træffer I et valg omkring, hvor I gerne vil afholde møde henne. Når det er gjort, så faciliterer vi selvfølgelig aftalen med hotellet eller venuet, og derudover efterfølgende, jamen så har man selvfølgelig muligheden for, at man som mødebooker har kontrollen over yderligere ting, der skal diskuteres med hotellet. Og det kan jo selvfølgelig sagtens være annulleringer eller tilføjelser. Det kan være omkring menuen til frokost. Er der nogen, der har nogle specielle behov osv. Så alt sådan noget, det vil vi gerne lægge over til jer som mødebookere, så I stadigvæk har den kontrol sammen med hotellet. Når selve mødet er afholdt, så sker der det, at vi i TPE, vi modtager, fordi vi ligesom faciliterer aftalen og kontrakten med hotellet, så modtager vi fakturaen fra hotellet, og ud fra den faktura, der kommer, jamen så sidder Shanna og hendes team hos os. De sidder og validerer, at det data, der står på den faktura, også er i overensstemmelse med det oprindelige tilbud. Og Shanna, vil du sætte nogle ord på den proces, hvad det er, I går ind og tjekker? Og, Ja, det vi tjekker, det er, om vi har fået den pris, som vi har skrevet under på. Så tjekker vi også, hvis der er kommet yderligere, yderligere tilkøb, og bekræfter det sammen med jer, at det er korrekt, at I har måske fået tilkøbt noget AV-udstyr, eller hvad det måtte være undervejs, som I måske har fået arrangeret på selve dagen. Så vi gør simpelthen det, at vi tjekker selve regningen, sådan så når I har den, så skulle I kunne gå fri af den øvelse i jeres eget ende. Og så betaler vi regningen, og så sender vi bilaget til jer. Så I har det som dokumentation, fordi vi afregner jo fra TP's side ud mod jer medlemmer, det gør vi jo 1 gang i måneden. Men lige så snart vi har lavet afregningen og afsluttet sagen over for leverandør, så får I det originale bilag. Som jo er, hvad kan man sige, TPE procedure, så I kan se lige præcis, hvad der står på regningen, så der er ikke noget, der er gemt nogen steder. Så det er sådan, vi gør det. Ja. Er der nogen spørgsmål yderligere? Nej. Så tror jeg, fordi vi stadig har tid tilbage, så tror jeg lige, jeg skal åbne lige en ny form. Og det er simpelthen, jeg tror, der er et spørgsmål. Gitte? Ja, hej. Gitte Fogh hedder jeg ringer fra, eller er med fra Kamstrup. Kan I høre mig? Ja, vi kan sagtens høre dig. Super. Jeg er egentlig bare lige lidt nysgerrig på, hvad er omkostningerne i forhold til jer? Altså, hvad betaler vi for, at I håndterer det her? Fordi sådan som jeg lidt ser det, så er det egentlig bare en hotelforespørgsel, vi laver, og så har vi egentlig selv resten af kontakten.
omkring arrangementet. Så det vi egentlig får ud af det, det er, at I sørger for at få hentet nogle tilbud hjem, men ellers så står man selv for resten af koordinationen. Er det rigtigt forstået? Skal jeg svare på den? Det må du gerne. Hvis jeg beklager lige, men jeg har håndværker i huset, så jeg skal forsøge at hvad det hedder, eller jeg kan ikke forsøge at minimere larmen, men jeg skal forsøge at svare på de spørgsmål. Der er ikke sket noget som helst andet i den proces, som der altid har været. Der er ikke sket noget med vores fee i forhold til det. Det her, det er simpelthen bare et redskab, således at det er nemt for jer at afgive jeres ordre, og det er nemt for os, og tingene kommer ind i vores systemer, sådan så det er, at der ikke er noget, der er glemt. Så der er egentlig ikke ændret noget i den proces, som vi altid har foretaget, bortset fra, at det her det nu bliver mere strømlignet. Så de fees, som I har betalt tidligere, det er de fees, som også vil være fremadrettet. Så det er det samme indhold. Altså man kan sige, at vi forhandler priserne, vi går ud og forhandler, vi sikrer, at I får de rigtige betingelser. Så kan man sige, at alt det hårde benchmark-arbejde, der ligger i at indhente tilbud, det er det, som I får, som I altid har fået. Så man kan sige, at der er ikke noget, der er ændret andet. Nu har vi simpelthen et værktøj til jer, som skulle gøre det nemmere, som samtidig også ligesom minder jer på, okay, hvad er det for nogle ting, som jeg skal have med, når det er, at jeg skal afsende min forespørgsel. Fordi mange gange så tænker man, så skal jeg lige have bare mødelokalet med, men så glemmer man måske, at man også lige skal have nogle ekstra værelser, eller et eller andet. I hvert fald så er formen lavet sådan, så man kommer igennem de steps, som man som minimum skal have med for at kunne afgive en ordre hos os. Så det er simpelthen bare et hjælperedskab. Så. Okay, tak for det. Og hvad er det, sikkert afhængig af hvilken aftale vi har med jer, men hvad er sådan en cirka fee på sådan et samlet arrangement? Fordi det er jo, normalt betaler vi jo en fee per henvendelse, det går jeg ikke ud fra, det er her. Alle vores priser er afhængige af, hvor stort arrangementet det er, og hvor meget der er af indhold i selve arrangementet. Og alle vores priser kan du finde inde på TP-net. Jeg kan ikke dem alle sammen. Nej, det er super. Der går vi lige ind og kigger. Ja, så der ligger de. Tak for Den det. ligger heroppe. Hvis I går ind på TP-net, så er der en tab her, der hedder Meeting og Conferences, og der ligger priserne også, prislisten. Tak for det. Ja. Andre spørgsmål? Nej. Så tror jeg lige, jeg vil vise det sidste her. Så hvis jeg går ind på formen igen, og siger, at jeg gerne vil holde et møde i Danmark. Jeg har stadigvæk 30, der skal deltage. Men i det her tilfælde, jamen, der har jeg 20, som rent faktisk kommer udefra. Jeg ved ikke, hvor mange I hver især har sådan nogle scenarier, men det er bare for at vise jer, at vi faktisk har et nyt tool, der hedder Where to Meet, som går ind og beregner, om Danmark nu også er det mest optimale at holde møde i. Der står hernede for eksempel, om man vil explore alternative destination, står der her, og det er simpelthen baseret på selve rejseomkostningen på fly og hotel. Der er selvfølgelig også en faktor, der hedder tiden, man bruger på det, og så er der noget CO2 emission også. Og det er simpelthen vores nye tool, der hedder Where to Meet. Og jeg skal lige sige med det samme, og som der også står i parenteser, men der er et additional, altså et ekstra fee, der bliver opkrævet i forbindelse med, at Shanna og hendes team går ind i den investigering også. I det her tilfælde, jamen, der vælger jeg at sige yes, det vil jeg faktisk gerne høre om. Så går jeg videre. Igen, så kan jeg skrive her. Det er et salgsmøde. Kick-off 2025. Vi siger, at det løber fra den 17. til den 18. Og min prioriterede destination, lokation her i det her tilfælde, det er København. Det er 30 i alt. Så kan I se hernede, så kommer der simpelthen nogle bokser op med noget fly, fordi I har måske nogen, I har jo 20, der kommer udefra, som rent faktisk skal flyves ind. Så det er simpelthen medarbejdere eller folk, der kommer fra udlandet. Og i det her tilfælde, jamen, så skriver jeg her, at jeg har
Fra Hamborg, der har jeg 10, der kommer fra. Og den næste, der har jeg måske, skal jeg lige finde den rigtige her. Så lad os sige, jeg har, lad os bare sige, også 10, der kommer fra Warszawa, som skal flyve ind til København. Så i det her tilfælde, jamen der har vi 10, lad os bare sige medarbejdere, der kommer fra Hamborg, som simpelthen skal joine det her salgsmøde, Kick-Off 2025 København. Men vi har også 10, der kommer udefra, eller fra Warszawa. Og så kan vi så regne ud, at de sidste 10, jamen de er så bosiddende i Danmark, og de har ikke brug for fly. Samtidig med, så gør I lige opmærksom på hernede, og vi er jo slet ikke henne i selve mødebestillingen endnu. Fordi lige nu, der vil I rigtig gerne vide, om det mest optimale, det er rent faktisk at holde møde i København. Men jeg kan godt indikere her, at vi har brug for noget mødelokale og så videre, eller mødeparker på et tidspunkt, når I har taget beslutningen om det bliver i København, eller om det bliver flyttet til en af de andre destinationer. Det samme med hotelværelser. Jeg tænker, at har man forskellige medarbejdere, der kommer rundt omkring fra, jamen, så har man i et eller andet omfang brug for hotelværelser også. Og igen har vi en additional comments, kalder vi det for. Det er fritekst. Alt, hvad I mener, der er relevant for os at vide i forbindelse med det her, der kan I skrive en fritekst. Og yderligere, jamen, så er der kun det, vi kalder requested details, det vil sige dig som mødebooker, eller dig, der går ind på denne her proces, jamen der henter vi informationerne fra jeres profil her hos TPI. Og det, der så sker, det er, når I submitter, nu submitter jeg ikke, men den bliver sendt afsted til Shannes team herinde hos TPI, og de går så i gang med at undersøge, at okay, I har en preferred destination eller lokation, der hedder København, men vi har faktisk også 10, der kommer fra Hamborg, og 10, der kommer fra Warszawa. Så i det her tilfælde, jamen, der vil Shannes team faktisk arbejde på at indhente selve rejseomkostningerne i forbindelse med det her møde, om det rent faktisk måske kunne svare sig at holde møde i Hamborg, eller eventuelt svare sig at holde møde i Warszawa. Så i stedet for at holde det i København, jamen så kunne det være, at man skulle ligge det i Warszawa, lad de 10 blive i Warszawa, og så flyver vi så folk ind fra Hamborg til Warszawa, og de 10 fra København til Warszawa. Vil du knytte nogle ord til den også, Shanne? Eller har jeg dækket det hele? Du har faktisk dækket mere eller mindre af det hele, men det er en øvelse, som vi er begyndt at foretage, fordi at vores fornemmeste opgave her hos TB, det er jo at have fokus på jeres omkostninger i forbindelse med jeres møder rundt omkring. Og det har vist sig i forskellige tilfælde, at det faktisk godt kan betale sig at flytte et møde, hvis man ikke har en decideret præference til, det lige præcis skal være i København. Så det er et redskab, som bliver brugt særligt af vores medlemmer, som har internationale kontorer. Så det er derfor. Ja. Er der nogen spørgsmål? Nej. Godt. Så kan jeg jo selvfølgelig ligesom det sidste, når nu vi har stadigvæk lidt tid, så tror jeg går ind og finder den sidste form, bare lige for at vise jer den. Jeg går ind på tabben her. Og i det her tilfælde, jeg skriver igen Danmark, og I kan jo skrive, hvorhen det måtte være. Lad os sige, at jeg har 30 deltagere. Der kommer ikke nogen udefra, men i det her tilfælde, der skal jeg rent faktisk bruge noget. Det er enten fly, eller det er hotelgruppe. Og man skal være minimum 10 personer. Jeg går videre her. Vi gør, som vi altid har gjort. Det er et salgsmøde. Kick-Off 2025. Jeg siger, at det skal være i København. Igen,
fritekst, additional comments, hvis der er noget, der er relevant for os at vide i forbindelse med det her. I det her tilfælde, så har der en boks her, en drop-down, der hedder, man kan vælge fly, hotel eller begge dele. I det her tilfælde, jamen, så vælger jeg hotel. Skal jeg lige se her. Det var da forkert. Prøv lige at vente lidt. Sådan her. Her. Så går vi ned her til hotel room. Jeg vælger her at sige, jamen jeg har faktisk brug for 30 enkeltværelser, og jeg har brug for, at de overnatter fra den 17. til den 18. Og jeg vil gerne have, at hotelværelserne er inklusiv morgenmad. Og her kan vi så skrive hotellet ind, hvor man ønsker, at de skal overnatte. Og igen, requested details, det er det samme. Det kan være, der er en kontakt på selve gruppen, som skal sættes ind her. Og igen, så har man mulighed for at sætte kostcenter ind, Cardex eller projektnummer. Og så submitter man. Og så rører den ind til Shannes team, til vores møde- og konferenceteam, og de vil så kigge på og finde et tilbud fra Commonwealth Portside. Og yderligere, Shanne, så vil I højst sandsynligt også give et nummer 2 tilbud på et andet hotel. Tabte vi Shanne? Okay, Shanne er væk. Men det er simpelthen sådan, som man requester en gruppe på hotel. Og det er fuldstændig det samme på fly også. Hvad sagde du til mig, Malene? Undskyld, Jeg mistede din stemme. Jeg kunne godt se, at du sagde noget, men jeg kunne ikke se, at det var til mig. Nå, okay, undskyld. Ja, men jeg vil bare lige sige, at i forbindelse med, at man udfylder, at man skal have en hotelgruppe, som skal bo på Portside, 30 mennesker, der indhenter I et tilbud på Portside. Vil I også indhente et tilbud på et andet hotel? Ja, det vil vi. Ja. Godt. Super. Det er simpelthen det TP-måden at gøre det på. Ja. Er der nogen spørgsmål til gruppeprocessen? Jeg stillede et spørgsmål i chatten i forhold til de minimum 10. Gælder det alle forespørgsler, når man bruger den her formular? Eller kunne man spørge til 8 for eksempel? Du kan godt spørge til 8. Det, der indikerer, at det er en gruppe. Lige så snart man har de her sådan mindre grupper, altså 8, 9, 10, 11, så går vi altid ind og tjekker, hvis det er fly, så går vi ind og tjekker priserne for individuelle fly og priserne for en gruppefly. Nogle gange kan det faktisk godt betale sig at tage en gruppe, selvom de kun er 8, så sætter vi nogle navne ind, som ikke skal flyve, men så får en billet, fordi det simpelthen rent prismæssigt kan svare sig. Så den øvelse, den gør vi altid. Det er selve, benchmarken. Hvordan får vi det billigste til jer? Når der er rent hotel, så er det lidt en anden historie, fordi at mange hoteller, de giver kun en gruppepris, når det er, man er 10. Det er ligesom der, grænsen er. Så er der nogle steder, hvor de så går med til den alligevel, men ellers så har vi jo både individuelle priser, og vi har gruppepriser. Det, der ligger i det, det er også, hvor tæt på på afrejsedatoen eller på ankomstdatoen I skal være, for det er ikke altid det er en fordel for jer at have en gruppebooking, fordi at der er nogle betingelser, som er anderledes. Der kan det godt være en fordel at have individuelle bookinger, fordi at der har I nogle lempeligere regler. Så det er hele tiden en for og imod, men det er en dialog, som vi vil gå ind i. Hele tiden med tanke på, hvad er det bedste for jer. Så svaret på de spørgsmål, om I godt kan gå igennem også, selvom det kun er 8, ja. Det kan så godt være, at vi sender jer videre til vores individuelle afdeling, men det er lige den dialog, vi har. Perfekt, mange tak. Ja. Er der andre spørgsmål? Nej. Godt. Jeg skal sige til jer, at hvis I har kolleger, som gerne vil høre den her præsentation og den her introduktion til vores nye proces, jamen så er det optaget, og det bliver lagt på TP-net.
Som jeg også viste jer tidligere i formen, lige når man kommer ind fra TP.net, jamen så ligger der også en user guide, man kan bruge. Og hvis der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg sige tak for i dag, og jeg håber, at vores proces bliver taget godt imod af jer alle sammen. Og er der nogle spørgsmål til det eller andet, jamen så er der Shanna og hendes team, som kan hjælpe jer på vej. Og så skal vi nok komme i mål med det. Tak for i dag. Tak for i dag. Super. Hej. Tak. Hej.